Kære lille pige, du skulle jo have været her i dag. Men det kom du ikke, nej det kom du ikke, derfor står jeg her i stedet nu. Til hvedekorn kom sammen, og vi er jo mange, som er taget til fange her i denne dejlige bygning på kontoret. Og jeg har fået at vide, at Lars Bugdal, at du har fødselsdag. Så kære lille pige, det er meget spændende. Egentlig ved jeg ikke, nej egentlig ved jeg ikke, hvad jeg her skal sige nu. Men det kommer nok alligevel, for der er jo mange poeter her i dag, som kan sige ting, ja ja. Så kære lille pige, tillykke med din fødselsdag. Du har lavet meget, skrevet mange gode bøger, senest den om radioteatret. Du har en særlig evne til at tale dæmpet, det kunne vise os andre lærer af. Men det er for sent nu, for jeg har rodet mig ud i en sang, ja. Og den er helvede til. Jeg har sendt den ind til Hvedekorn, under dæknavnet Robinson Pose, eller Jørgen Thorgård, men Bugdal ville ikke have den. Og nu vil han anmelde mig ondskabsfuldt og monument fremover. Men så vil jeg jo hævne mig ved at tage et land på og opsøge ham med noget vand. Så kære lille pige, og ved grund til lykke med din fødselsdag. Ja, og det er for lige noget godt.